Yes. Så uploader de mange videoer her. Lad os lave en lille skål slik. Kom hen i seng igen. Den er 20 år 11. Så går jeg en tår cola. Så må der mangle to kager. Så jeg har spist rigende nu. Jeg har lige spist 8 skiver rugbrød og 2 kager. Så jeg har spist 4 pariser toast. Og så popcorn med det, vi gør senere. Så jeg skal sove. Så lige opnår til sidst, så er så 32 kroner flyt. Og så nogle, kæmpe stykker slik. Så jeg skal tage lidt som blander. Små salt i nogen. Lad os starte på det. Så alle mulige gode ting. Jeg har valgt vingummi. Det er det eneste. Det er det eneste stærk. Jeg må ikke købe sådan noget. Der er også noget mild lakrids. Okay, nu vil jeg lige stoppe videoen her, fordi der er en lys.